Marias bryster var større end de andre, stod og var bedutter. Vi jagtede hende som besat, bare en flok dumme gutter. Men en dag blev det nok, en fremmed mand sagde stop. Hvad fanden har I gang i? Han gik amok og sagde, er I helt kuk? Vi fandt hans hus og kastede sten efter det. Så han meldte os alle sammen til politiet. Vi fik vores lærerstart. Hallo Marias bryster hver fra den dag af. Og selvom det var svært, så svært